fordi han tog noget længere her. Jamen det kan godt, men jeg kan godt se, at det her ikke på livet. Der kan man tale om at få overbalance. Den er der endnu. Men jeg bliver kraftigt at pakke bestående her, det kan jeg love dig. Jeg var helt under. Ja. Jeg er sgu ligeglad. Fanden skal ikke sige mig det, Per. Jo, jeg har. Skal jeg lige have styr på den lige. Det er helt perfekt. Jeg er spændt på, hvordan min telefon den ser ud. Det tror jeg heller Jens ikke skal stå ud. Det er god. Fin fisk. Kan du... Nej, det er ikke noget, jeg tager under her. Jeg er ikke vant til at mødes på dem selv og ned i vandet. Ja. Jeg kan faktisk godt gå hernede. Jeg glæder mig til at gå hjem og få lavet den film her. Det er faktisk en fin fisk. Min flue virker. Det er en rigtig god fisk. Nå, de der venner, skal du ind? Det er en rigtig fin fisk. Ja, det tror jeg. Se. Jeg tror, den er tæt på 60.
Hold kæft, den er nice. Den er bare tung. Den minder fuldstændig om den jeg fik. Den er fuldstændig trum. Den er rød prik også. Den er ikke væk, er det? Det tror jeg simpelthen ikke på. Men det gør ikke noget, det er en bækker. Hold kæft, den er flot. Ja, Per, hvad, har du en gokker eller noget? ja, nok et eller andet. Op til op her. Ja, det er jo bare, så kan vi tage nogle billeder her, hvis du har. Så vil jeg lige stå med den her. Der er ingen kamera. Det er fint. Ej, det er satan, det er flot fisk. Den har været så lidt. Nej, det tror jeg ikke. Tror du ikke? Det der med de gule der, det er udfra. Det er fordi, de hedder rejer. Det er sjovt at kappe. Prøv lige at tjekke, om der egentlig er lus på. Så den en gang i går, faktisk. Der har vi den her i. Ja. 58. Hold kæft, det var nice. Det er simpelthen toppen af poppen. Jamen, jeg har en pose. Så du kan prøve